trods af disse ting. Velkommen i vort hjem. I de pæne dem, man regner med. I vores firmabil, vi kører rask afsted. Er vi rigtigheder, siger vi ikke, men på trods af det. Velkommen i vort hjem. Her ser I alle vores yndlingsting. Der er æsken til vores vielsesring. Her er min første gave, da jeg kom som fri og kæk. Ægte chokolade fra min fars fabrik. Og her midt på bordet på sin hælders plads. To flasker første klasse togas. Alle vores skatte i en vindueskarm. Overvåget af en tyveri. Velkommen i vort hjem. I virkeligheden så hedder jeg slet ikke Agnete. Og min mand hedder heller ikke Alfred. Det er bare noget, jeg er nødt til at kalde ham her. Det hele startede en dag, hvor vi var ude og købe sådan, ja, lidt forskelligt, ikke? Det skal man jo have. Selvom Alfred hader, når det bliver for forskelligt. Hvis Alfred fik lov til at bestemme, det gør han heldigvis ikke, så købte vi aldrig noget som helst. Du ved, jeg ikke kan lide at få pakker, Agnete. Ja, det kan man lære. Man kan starte med nogle små pakker, og så kan man gå videre til nogle lidt større. Det der er ikke nogen lille pakke, Agnete. Så er der noget i. Ja, der er en dejlig rullekravetrøje. Der er Ralph Lauren. Den var 1000 kroner nedsat. Men jeg har jo en rullekravetrøje. Jamen, det er ikke Ralph Lauren. Den der, Alfred, den er... Ja, den er altid kikset. Nå, er den kikset? Den er det, du kører! Jeg kører, ligesom jeg plejer. Jeg kører ude på vejen, som jeg plejer. Du kører overhovedet ikke, ligesom du plejer. Jeg vil sætte pris på, hvis du vil køre lige ud, lige den vej, som vi plejer, ja, så vi ikke møder nogen, vi ikke plejer. Jamen, det er også alt den snak om pakker, Agne. Du ved godt, jeg ikke kan have, at vi bruger penge på den slags. Ikke til mig. Jeg vil ikke bruge penge på mig. Jeg har ikke råd til det. Og fisse fasse. Vi har ingen penge, og arven er brugt. Og vi skylder kontingent nede i tennisklubben. Ja, og i sejlklubben. Og vores skiferie har vi overhovedet ikke betalt. Jeg vil have tomme pakker, Agnete. Helt tomme. Fyldt med luft. Med gratis luft. Fyldt med den dejligste, gratiste luft. Ja, det ved du også godt, Agnete. Åh, det er borgmesteren. Jo, han dytter os. Han dytter. Den er fino, Jørgen. 100% fino. Nu lader du bare mig føre ordet, Agnete. Ciao, Cesco. Det er trods alt mig, der er manden i den her kongeblå Volvo 164 med automatgear. Fino. Det er en der. Hej. Alfred, der er Agnete. Pakker, ser jeg. Åh, jeg elsker pakker. Det minder mig om, at jeg mangler et oprundet beløb til at føre lidt valgkampagne for. Ja, partiet er lidt trængt for tiden. Vi får mangler indflydelse. Jeg er måske rent lidt nervøs, men det er fordi, vi ikke valgte det partiet. Det er sjovt. Din fars chokoladekong er jo utrolig, utrolig gavmild rundhånd. En dejlig charmerende mand. Helt sikkert. Ja. Hvor meget kan du undvære, Alfred? Undvære? Ja, et oprundet beløb er fint. Hey. Ja, du, jeg kommer forbi senere og henter det. Ja. Og husk så at få min valgstream op i bagruden. Og så burde du måske overveje at købe en ny bil. Ja, kongeblå Volvo 164 er jo ikke ligefrem det mest moderne. Vil du høre en M-historie? Alfred. Mænd med magt kører Mercedes. Ja, det er fint. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at hvis beløbet er dejligt oprundet, så giver det jo lidt indflydelse, og man kommer måske med i det fine selskab. I det pæne selskab? Ja. Nå, men løjserne ud af byen. Ja, og farvel. Og man kunne måske sige på genkig. Alle tre. Farvel, herr borgmester.
løjserne ud af byen. Du behøver ikke at fedte, Alfred. Du er chokoladekongens søn. Nå, kan du ikke se at få startet den her Volvo, så vi kan komme hjem? Ikke? Jeg bliver sådan lidt utryg, når vi skal sidde lige her midt i det hele. Der kan jo ske både det ene og det andet. Vi skal derind, Benno. Vi skal derind. Der er garanteret tyverialarm, så kommer vi ind og sidde. Hvor? Der! Nå, det er et flot hus. Så tager du lige. Så, husk, rolig ud. Men kommer så kommer de snart. Ja. Tror du ikke, de kommer snart? Altså? Men det er den gennemtrækningsstil. Ja, men det stopper man. Så se dig til, den skal holde op. Okay, jeg ser det. Rustet den rundt i ørerne. Stop! Stop! Kanon, jeg har ordet i mig. Ja, Fjost, hvor bliver du her? Når mor siger, du skal blive her, så sidder du der, ikke? Åh, flyt dig, mand. Jeg skal se sig. Åh, din søn. Åh, se med ænderne på. Åh, det er fint. Ej. Se billeder. Se mor og faren inde i huset. De ser søde ud. Åh, den lidt ligner en min mor. Og hun ser bare kanonen sød ud. Hun ser rigtig fint ud. Og til ringene, der har været. Og manden. Prøv lige at se, det er se, den fineste, jeg ser ud nord for alderen. Det skal jeg. Læg stille, Åse. Tal ordentligt til. Jeg taler ordentligt til Åse, men hun til ikke stille, siger det. Så, siger jeg. Ja. Og se den, hvor pænt den kan ligge der. På den der lille. Den er jægte bøg, mand. Det skider jeg på. Det er flot. Jeg lægger den der igen, ikke? Blomster har de også pyntet op med. Kanon, kameler. Det skider jeg på. Det er ligesom til jul, ikke, mand? Ja. Bare på nærmere. Du flipper totalt ud. Ej, det er en pH. Det er 100% en pH. Skal vi tage? Nej, men man, det er synd for hjemmet. Hjemmet er pænt med den lysrøde lampe. Gaden bærer lidt her. Der kommer en bil. Det var først, da vi kom hjem, at der begyndte at ske noget. Ja, altså, det kan jeg jo naturligvis ikke sidde og fortælle her nu med vores rigtige navne. Og ja, så ville vi helt sikkert komme i fængsel og ja, alt muligt. Og Alfred ville miste sin indflydelse. Ja, eller selvom han selvfølgelig ikke havde den indflydelsen dengang endnu. Men jamen, jeg sidder også bare her og snakker. Det var først, da vi kom hjem, at det begyndte at ske. Ja. Det er politen, der kommer vi ind igen. Så skal vi tilstå alt muligt, så vi kan komme ind i varmen. Jamen, vi bliver til at gemme os. Mor og Åse hen. Åse, kom til mor! Også kom til mor. Kom også, så kan mor bære dig, når du er træt, ikke? Du må ikke vælte noget ud, så gemmer vi os ind bag gardinet, ikke? Kanon. Så kommer de og finder os. Og så skal vi finde på alt det der, vi skal sige, hvad vi har taget, ikke? De kommer. Det går. Shh. Alfred? Døren er åben. Låste du den ikke? Jo. Jeg låste alle de låste, der er låst. Det ved du da, Agnete. Og jeg satte alle tyverialarmerne til. Det ved du, da jeg gør. Nu ved jeg, hvad vi gør. Ja. Vi bliver her. Hvad? Ja, hvis der er nogen inde i huset, så kommer vagtselskabet jo. Det står jo på syren. Det skal de jo gøre. Og hvis de ikke gør, så får vi pengene tilbage. Ja, og det skal jeg nok sørge for, så sandt som mit navn. Det er... Ja, undskyld. Men så går du ind, Agnete. Så bliver jeg her og låser bilen. Ja. Nej, Alfred. Du går ind. Nej. Jo. Du er manden, og det er manden, der gør den slags. Så sidder kvinden herude og venter. Hvad tror du ikke, naboerne tænker? Naboerne? Ja, vi sidder herinde og visker i bilen. Kom nu, ud med dig. Kom, ud med sig. Kom, du kan godt. Jo. Du er chokoladekongens søn. Nå ja, det er jeg jo også. Bare nu ikke af den der. Og mesteren vil have smidt ud af byen. Ja, de breder sig jo alle vejene, og de lyver, og de stjæler, det er deres egen skyld. Nå, løst! Jeg vil ikke høre det ord i mit hus. Jeg vil ikke høre det ord i nærheden af mit hus. Så. Nu håber vi på det bedste. Går vi ind og mimer flot til slætspil. Åh,
fejrer ikke nogen, Alfred. Tænk at komme her og bryde ind og så ikke være her alligevel. Det er simpelthen så tidstypisk. Se! Hvor har de rodet? Dog den stiveste pus. Løjsersko. Nå, sikkert propfyldt med løjser. Så gør du noget, Alfred. Jamen, så skub mig da derhen. Jeg vil ikke have løjser bag mit gardin og slet ikke deres ulækre sko. Kukuk, faldt det rare, halløj. Tjort, hvor vildt vi er. Nogle indbrudstyver, og så skal der ringes efter politiet, ikke? Og det er Benno. Ja, det er Bettina. Og Ose. Ja. Jamen, så sig dog noget, Alfred. Goddag, Åse. Nej, sig noget rigtigt, så de går ud. Bare helt roligt, fordi det hele er fuldstændig under kontrol, fordi politiet kommer og henter os lige om lidt. Så nu går vi hen, og så går vi nogle... Vi har nogle tilhold, vi lige skal tilstå, ikke? Så slap lige af, fordi at Benno, han kan faktisk godt blive vild, men jeg holder ham, så han gør ikke noget. Bæbe! Så slap af, ikke? Og så bare sæt jer ned og tæl til 10. Det er fuldstændig under kontrol. Vi går ud og bliver anholdt nu. Men skide pænt hjemme ellers. Det er rigtig pænt. Ja, hasta lumbago. Og så sætter jeg bare ned, og så bliver der talt til 10. Og med bind for øjnene, og fuldstændig slap af. Man, sæt jer ned. Hvad laver du? Men jamen, hun sagde jo, at... Visse. Jamen, der er jo slet ikke taget noget. Nej. Så kommer de her og begår indbrud og er her og er her ikke alligevel, og så er de ikke engang taget noget. Nej, det ser ikke sådan ud. Ikke umiddelbart. Pludselig skete der noget med Alfred. Det startede i hans øjne. Jeg stod selv lige ved siden af mig og så det. Han kiggede på vores gamle ægte tæppe. Ja, altså som godt nok ikke er helt ægte. Men alligevel, ikke? Og så gik han frem og begyndte at røre ved det fuldstændig, ligesom han aldrig rør ved mig mere. Det er heller i hvert fald ikke siden vores bryllupsrejse, men det er også meget lang tid siden. Du skal ikke genkende Alfred igen. Alene den måde, han sagde mit navn. Agnete! Agnete, gå ud i dit køkken. Jeg har noget meget vigtigt, jeg skal ordne. Skal du hen med tæppet, Alfred? Det må vi se at komme af med. Det lugter af løjsår. Det er ikke noget, jeg skal hjælpe med. Det skal du ikke bryde dit kønne lille hoved med. Jeg havde glemt det i mange år, men nu ved jeg jo godt, hvem det er, jeg er. Jeg er jo chokoladekongens søn. Og nu vidste jeg præcis, hvad jeg skulle gøre. Slut med ikke at have råd til at betale kontingent i tennisklubben. Slut med kiksede rullekravetrøjer til Alfred. Nu måtte Pip Hans få en anden lyd. Følg med næste gang i det spændende afsnit. Eller også er det ikke spændende. Men det er jo spændende i sig selv. Det er min hund! Hvorfor hører du ikke efter, når jeg snakker til dig? Det er du skal tale væk til mig, Tænk igen! Hvad siger I til noget vold? Så skal vi til at bruge hjernet lige. Jeg kan godt fatte om det. Ja! Ja! Herlig husvind hopper hastigt på hustru og husbånd. Så I må ned i den dernede? Hør nu her, Alfred. Dukker! Ja! Ikke dig! Oh. Er I fuldstændig bombesikre på, at der ikke er noget, I gerne vil indrømme? Jørgen Jyde sejlede i en gryde. Da vi kom til England, så var kanalen alt for stram. Nu skal vi høre sandheden. We are the champion. Ej, der er morgen. Hvad foregår der her, Alfred?
os af disse ting. Velkommen i vort hjem. Vi er de pæne dem, man regner med. I vores firma bil, vi kører rask afsted. Er vi rigtigheder, siger vi ikke men. På trods af det. Velkommen i vort hjem. Her ser I alle vores yndlingsting. Der er æsken til vores vielsesring. Her er min første gave, da jeg kom som fri og fik ægte chokolade fra min fars fabrik. Og her midt på bordet på sin hæders plads, to flasker første klasses togas. Alle vores skatte i en vindueskarm. Over våd af en tyverialarm. Vi er de pæne, dem man regner med. I vores firma bil, vi kører rask afsted. Er vi rigtigheder, siger vi ikke men. På trods af det. Velkommen i vort hjem. Det startede med, at faren og moren, de kom hjem til deres hus. Det er faren og moren. Og de ville gerne have nogle penge. Og 20'erne, kan du huske, de ville gerne i fængsel. Åh, der var 20, de stod inden bag og gemte sig. Wow, wow, wow. Og de blev opdaget. Nej, nej, nej. Men de har slet ikke taget nogen. Gå ud af huset, og vi vil gerne i fængsel. Så gik 20. Okay, venner, er du klar til politiet? De kommer snart. De kommer deroverfra, jeg kan se noget blot nu. Shh, det siger jeg, det er down, det er down. Hold med poterne. Hold med poterne, nej, det var ikke dem. Du har bare ikke lavet den der alarmringe længe nok, hvor du er. Det er simpelthen så træt af, nu holder du også. Så holder jeg øje med politiet. Jeg skulle have varpet til ham. Åh ja, du skulle have totalt smadret. Du stoppede mig i det. Det gjorde der i hvert fald ikke. Nej! Nej! Hvor er det dårligt. Hvorfor kommer de ikke? Nu skal vi fryse igen. Ej, hvor er det strengt, mand. Jeg har fået nederen. Punkt 1. Så laver man en plan, ikke? Så punkt 2, så sparer de politiet væk, og så siger de, at man ikke kan komme i fængsel. Fordi så har de ikke råd til, at man kan komme ind i varmen og bare få en mad og en lille dyne på, ikke? For det tredje har man lavet en plan, sagde jeg til dig før, og hører du efter? Ja, ja. Så har man lavet en plan, ikke? Så bryder man ind, og man prøver på at skræmme dem og tage nogle ting, ikke? Så man kan komme ind i varmen. Tror du, de kommer, strømmerne? Vi glemte... Gugger de der ej, mand! Hører du, hvad jeg siger til dig? Vi glemte noget. Hvad glemte vi? Vi glemte at tage nogle ting. Jamen, det skulle du starte for, det har jeg da sagt til dig. Hører du ikke efter, mand? Du hører kraftedeme mig aldrig efter, jeg er så træt af. Jeg er så træt af, og jeg bruger hele min dag på at lave en plan, ikke? Hele dagen, hvor jeg kunne have lavet mange andre ting, ikke? Så laver jeg en plan. Så siger jeg til dig, du stjæler... Hold fingrene fra os, når jeg snakker til dig. Det er min hund! Hvorfor hører du ikke efter, når jeg snakker til dig? Det er du skal tage det væk til mig, mand! Hvad er der, der er lavet? Så træt af dig, mand. Jeg elsker dig. Jeg kan ikke holde ud af skændes. Det er også fordi, jeg gerne har haft dynen på, ikke? Og jeg fryser skide meget, hvis det kommer til de her tabere, ikke, mand? Først rulle tæppet sammen. Helt stramt. Sådan der. Og så ud i containeren, så ringe til politiet, og vi har en god forsikring. Det er saftfedt at knuse mig en skudsikker plan. Og tæppet, det er dyrt, så det er ægte. Tæppet er ægte. Helt fantastisk ægte. Undskyld, sagde du på en måde noget, Alfred? Kan du se? Ja. De kom ud og hælde noget kaffe i de kopper. Åh, ja. Det kan jeg. Og det er altså for koldt deroppe. Det er simpelthen for koldt. Se, for der er ham derinde fra huset af. Hvad laver man? Ja, han går med til. Han smider det ud. Hvad med det der tæppe? Vi kan bare stille tæppet. Jamen altså, Benos, det er jo ikke tyveri. Det kommer vi jo ikke ind for, vel? Ja. Må du være skønt derinde at tage tæppet alligevel, fordi jeg fryser alt for meget. Ja, det er korrekt, fru betjentassistent. Vi greb dem på færdes gerning. Ja, og så stak de af. Ja, med tæppe og det hele. Det var vidunderligt. Alfred, han ordnede det hele, ja, ligesom før i tiden. Og da jeg spurgte om det gamle tæppe, så blev han så vidunderligt vred på mig. Et øjeblik. Vi har ikke noget gammelt tæppe, Agnete.
Vi har et ægte tæppe. Ja, ja. Husk det. Ja, så er jeg tilbage igen. Den aften, der blev det til mere end kaffe. Ja, og det var så lang tid siden. Altså, andre mennesker, de sådan en gang om ugen, eller ja, det er da almindeligt, ikke? Men i lang tid, der havde Alfred slet ikke haft lyst til at være almindelig. Og den aften, ja, altså, efter han havde været ude, så var han så vidunderligt almindelig. Jeg ved ikke, hvad det var, han var ude at lave, og ja, det skulle jeg heller ikke. Jeg altså vide noget om. Og det er, ja, det er faktisk rart for en kvinde ikke at vide noget. Så her kommer der en sang om det dejlige for en kvinde ved ikke at vide noget om noget som helst. Ja, også selvom hun ved det hele og mere til. Det er så herligt for en kvinde at slippe for at vide noget om alt det, der ikke er rart at kende. Hvis en dag for eksempel politiet kom. Ja, det siger vi. Tusind tak. Og vel. Åh, dejligt varmt her. Jeg er totalt træt. De to. Man kan sige meget, Bettina, men vi har det fandme godt. Venner. Ja. Jeg kan totalt ikke sove på det her lys, der skinner mig i lampen, mand. Ja, den er kraftig. Ja. Slukker du ikke for det? Godnat. Godnat. Nat også? Godnat, alle os tre. Godnat, hvad er der var en gang, så var den der. Man stod op, og så var den der. Man tog den, man kiggede på den, og man åbnede den, og så var den der bare. Sådan der. Altid det samme til tiden. Og Alfred, hvad laver du? Hvad er det, du står og taler om? Posten er ikke kommet. Åh, men det er den da. Det er der flere timer siden. Den var lige til tiden. Hvorfor har du ikke sagt det? Jamen, du vil jo ikke have, at jeg råber ind til dig, når du er ude på badeværelset og skal børste tænder, vel? Du er også kun en rudekuvert. Kun en rudekuvert? En rudekuvert? Hvor er den? Ja, altså, ja, hvor lager den her? Man sidder midt i spagen, og så skal man tale om alt muligt, og regninger og den slags, altså. Jeg bliver nødt til at vide. Rudekuverten! Hvor er den? Jeg vil have den. Jeg har fortjent den. Jeg har ventet på den. Åh, her er du da det der dig, hvor du pludselig kan, lille Alfred, endelig, hva'? Hov! Tænk igen! Først spag, siden spags. Jeg skal give dig spag. Ja, det er det, Alfred. Ja, det er godt. Rudekuvert, det var det. Hvor lagde jeg den? Jeg tror sammen, jeg lagde den inde på skinken. På skinken? Jeg er inde på skinken. Du må ikke engang nævne dem eller tænke tanken. De lyver, de stjæler, og de er stadig ude om det. Du har ret. Mm. De var her. Ja. De udfyldte deres funktion. Men nu vil vi aldrig høre deres navnetræk her i huset mere. De er væk. De er gone. De har aldrig været her. Tak, Alfred. Ja, med de der fugle der, de råber og skriger, mand. Godmorgen. Godmorgen, Peter. Har du sovet godt? Mm.
centrale varme. Godmorgen, Åse. Jeg er totalt svunden. Ja, det er jeg også. Ja, det ser ud af ændret morgen. Det er din tur til. Ej, hvad det er. Det var da mig, der gjorde det i går. Så er jeg ude med sig. Ude af fjerne med sig. Kom med, Åsby. Kom så. Ligger du godt, Åsby? Så putter I bare. Der er en god ind om måneden, ikke? Henter en lille dåse, det er også, ikke? Det er godt, hvor far ned, nemlig godt lige, hvad damerne de vil have morgenmad på sengen, ikke også? Det er vi egentlig nemlig. Så, har du tæppe på? Kom her. Ja, Jørgen. Ja, det siger vi, Jørgen. Det er det, Jørgen. Ja, det var en taber, mand. Tak, tak, Tjesko, Jørgen. Tak, tak. Taber, hvad sker? Nå, så ligger I to piger og de her hygger, jeg var. Ja, hvad er problemet? Det er da en offentlig bænk, mand. Jeg kunne ikke få det til at hoppe op i min Mercedes 650S og hygge lidt videre, så tag dit kæledyr med. Hvad siger du til 100 kroner? Hvad snakker du om? 105, og så heller ikke en dejl mere. Er det en djerg? Hvad tror du, jeg er, støjer? Så ligger man her på en offentlig tilladt bænk, så kommer du bare og snakker om 100 kroner. Er du rigtig klog, mand? Hvad fejler du, støjer? Så pusser os på dig? Når min fyr kommer tilbage, så smadrer han dig totalt, er du med? Og du skal ikke tro, du kan hemmeligholde over for mig, at du er løjser. Ja, og du kan heller ikke komme her og misforstå noget. Ja, sådan var det ikke ment. Kom her og tilbyde dig noget ærligt arbejde i stedet for at ligge her og lyve og stjæle, og det er altså anskyld. Du vil jeg da ej, du må da have mistet din forstand, menneske. Ja, er du klar over, at hun skal føres i halsbånd her på bænken? Det skal de. Offentlige bænke, halsbånd. Du kan da bare ringe efter politiet. Du kan da bare ringe efter politiet og få dem til at komme og anholde os. Måske at politiet kommer og andet, og så venter vi her på Benno, så kommer så tager de os med på stationen. Jeg er fuldstændig skør, jeg smadrer din øs, mand. Dag, Jørgen. Ja, det er mig igen. Nej, ikke Ås, jeg sagde øs. Du skal ikke blive bange, Ås. Jeg smadrer ikke dig. Ja, kunne jeg lukke det til at gøre med en tjeneste? Ja, du ved godt, bænken i pakke. Ja, den er propfyldt af løjser. Ja, kunne vi få bænken fjernet og løjseren overført til en anden kommune? Ja, det går simpelthen ikke. Ja, ud med hat og briller, ja. Fornærmelse af borgmester i aktionen. Du finder på noget. Ej, vi kan ikke have dem i vores fængsel her. De fine nye lokaler, det er synd. Nå, det er skam. Ej, der er så flot dernede, der er blevet pyntet op. Ej, det er det. Ja, det ser også grimt ud med valgkampagner der hele. Og ja, du kan ikke bruge penge på det. Nej, det kan vi ikke. Det er ikke noget med penge at gøre. Ej, Jørgen. Nej. Åh, det er sjovt at grine med dig, Jørgen. Jeg holder så meget af det, Jørgen. Så blev vi endelig anholdt, mand. Jeg fatter det ikke. Vi havde ikke gjort en skid. Så kommer de og sjævede bænken totalt væk under. Og så siger de, løjser i parken, det vil vi ikke have. Så kom vi ind. Det var så dejligt herinde på politistationen. Vi indrømmer bare alt, Bettina. Det er så dejligt varmt herinde. Skal du have noget duft, mand? Altså, vi har jo bare ikke rigtig noget at indrømme. Jeg er da spurgt det her. Jeg vil ikke ud herinde fra eller noget, det ved jeg ikke. Nå, men altså, hvis vi skal bare have en lille chance for så at komme ind, ikke, så skal I jo ikke sidde og spise beviset i to, vel? Hallo, spis det her i stedet for. Kom, Flexos. Kom, det er du skal spise til ben. Værsgo.